Yes, jeg lovede at lave en lille guide til, hvordan man eftersår sin græsplæne. Man kan godt have huller på sin græsplæne, det kan skyldes mange forskellige ting. For eksempel hvis du nu har topdræsset, du har topdræsset for meget et sted, så når græsset er gået ud. Det kan være, du har givet for meget gødning, eller det kan være, at jordbundsforholdene bare er dårlige. Det vigtigste, når du skal efterså, og den fejl, som de fleste gør, det er, at de bare smider frø på jorden. Så det vil sige, at frøene får aldrig nogensinde ordentlig jordkontakt. De får ikke mulighed for at holde på fugten, og så har de altså bare ikke optimale vækstbetingelser. Så det vigtigste, du kan gøre, det er ligesom lige først at krasse op i jorden, så du sørger for, at der ligesom er, man kan sige, åbent. Sørg for at fjerne sådan det meste af det her døde græstørv her. Det kan også være, at du lige har vertikalt skåret, så det er også optimalt. Det jeg gør, som jeg synes fungerer godt, det er, at jeg bruger en almindelig organisk topdressing, så det vil sige sådan en, som består af altså det er et spagnumprodukt. Du kan også bruge en almindelig harpet muld, hvis du har lyst til det. Drysser først ud over. Så retter jeg ud her. Bare ganske enkelt. Jeg eftersår med barnbrug. Det her det er en blanding af forskellige rejgræssorter. Den synes jeg fungerer super fint. Drysser en lille smule om på. Der. Og så får den lige ekstra skovl her. Jeg plejer at sige sådan 3-5 mm eller sådan et eller andet. Det må ikke være for meget, det skal stadigvæk, altså man kan sige formålet med topdressen eller mulden, er at frøene ikke skal kunne holde på fugten. Så det hjælper spagnum som eller det hjælper topdressingen med. Så retter jeg ud igen. Der. Og så laver du lige pingvinskridt. Du kan også bruge en trommel, hvis du har en trommel. Det har jeg ikke. Så er det fint. Så det vigtigste er faktisk nu bare, at de får vand, og de er fugtige hele tiden. Så jeg plejer at vande sådan nogle intervaller i løbet af dagen på cirka 10 minutter, hvis jeg har sådan et område, hvor jeg har eftersået. Så burde det være nok, og i løbet af cirka en uges tid, hvis temperaturen er i orden, og der kommer sol, så plejer det at være nok til, at græsset det spirer. God fornøjelse.